dag vil jeg vise jer, hvordan man kan genbruge emballage til sin kort også. For noget tid siden bestilte jeg en Erin Condren kalender, og der var der et fint katalog med alle deres produkter på hjemmesiden. Kataloget havde faktisk det her mønster på forsiden, og på indersiden var der en masse striber, en masse farver. Det er noget af det, Erin Condren hun er kendt for, det er at have en masse farver i sine produkter. Men det, jeg sådan set vil vise jer i dag, det er, hvordan at man hurtigt kan lave et kort ved hjælp af få ting. Vi skal have en base, og jeg har taget en hvid base i dag, og den hedder 10,5 cm gange 15. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg tog simpelthen forsiden af kataloget, rev den af, skar den til i den størrelse, som man nu laver sin base i, og man kan jo bruge hvilke farver og størrelser, man nu vil. Selvfølgelig kan man være begrænset af størrelsen af det, man vil bruge til fronten. Men det, jeg sådan set bare har gjort, som sagt, det er en base. Og så har jeg skåret fronten til. Og så har jeg sat noget dobbeltklæbende tape på. Så der hiver vi lige bagsiden af her. Sådan der. Så skal det egentlig bare passes op her, sådan så det er, at det sidder, hvor jeg havde tænkt mig. Sådan. Og så har man faktisk et kort på bogstaveligt talt få minutter. Så det var lige et tip for at vise jer, hvordan det er, at man kan bruge andre ting til at lave sin kort også. Eller for eksempel scrapbooking, eller Project Life, sine dagbøger, eller journal arts, eller hvad man nu kunne finde på at lave. Men det var lige det, jeg ville vise jer for i dag. Tak fordi I så med. Følg mig på Instagram eller Twitter, hvor jeg hedder Helle Myblog, eller gå ind på min hjemmeside, østergaards.net, og følg mig der også. Hej!